Velkommen til den her video. Velkommen til. Ja. Jeg befinder mig lige nu i Jylland, i god gamle Jylland. Hvorfor spørger du om det? Morgen kan ikke holde ud at være i Jylland. Har du hovedpine? Ej, nej, jeg kan ikke sige på kamera. Ej, jeg kan godt lide Jylland. Det har sin charme med marker og marker. Med butikker, der aldrig er åbne. Men man kan kigge på marker. Det stak mig lige i næsbordet. Hvad sker der for den der fugl, I har? Det blev værre og værre, mand. Når Mini, den er jo en dårlig vagtfugl, så bliver vi nødt til at have en fugl, der bare takker. Hvad siger de til dig, Mini? Nej, det eneste, den jeg sidder og kigger på, det er, om man kan få lov til at få sådan en lille satan her. Hvad har du gjort ved den fugl, Naja? Jeg synes, den er blevet lidt aggressiv. Og den står bare og kigger der. Åh, jeg fik et chok. I dag bliver en rigtig spændende dag. Hold nu. Ej, mit morgenhår. I dag bliver en rigtig spændende dag, for vi skal til Tyskland og shoppe lidt. Vi skal købe remoulade. Nej, jeg skal have remoulade. Men altså, det er jo sådan, at her i Jylland er det en rigtig god ting. Det er jo, at man bor tæt på Tyskland, og det er jo ret nemt at få bajer på. Ja, det kommer an på, hvor man bor inde i Jylland. Men nu bor I Skagen. Ja, Nordjylland og Sønderjylland, ikke også? Hvad ved jeg om alt det der? Altså, man kan i hvert fald få bajer på billigt. Bajer pommes. Ja, og så slutter vi også dagen af med bajer pommes. Man kan ikke tage til Tyskland uden at få bajer pommes. Ja. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Nu har jeg jo en hvid bluse på, så jeg er ikke sikker på, at jeg skal have noget med karri. Ej, nej. Altså, hvad ved den i mit hår, mor? Den spiser. Den skal skide lige om lidt. Den vil gerne sidde i blødt, når den skal skide. Mor, tag den væk. Hvad? Ej, mor. Den bider dig bare i øret. Hvorfor skal den bide mig i øret? Nu bare lad os få, om den ikke er der. Ja, det kan man også bare. Mor, skal du bare lige så skal... Au! Au! Ja. Nå. Det er måske kun mig, der angriber. Nå, skal vi have morgenmad også? Au, for satan. Du tager de der små hår og fjerner mig. Ja, det er ikke rart. Du kan godt lide at få fjernet hår. Ja, men barberskrabber. Kom her. Du skal putte vand til din mund og snakke. Kan du ikke blive der i læben? Åh, den er pænt i det ass, den fugl der. Er det her den gode rullepøls? Nej. Hvorfor har jeg købt en dårlig rullepøls? Må jeg lagt videoet nu? Sara, jeg har lagt videoet nu. Ja. Må jeg lagt videoet nu? Ja, Morten. Så er det, hvis jeg har lagt nye videoet nu? Ja, Morten. Hallo. Hallo. Er vi klar eller hvad? Vi skal afsted. Ja. Vi er klar. Vi venter kun på dig, Morten. Ja, hvem? Det er ikke mig, der sidder ved computeren. Æbeltoft. Hallo. Det er ikke Æbeltoft. Det her er Æbeltoft. Ja, og vi er meget ligeglade. Kan Ej, vi så komme? Nu fandt vi lige ud af, at der kunne åbenbart ikke stave til Æbeltoft. Men nu skal vi afsted. Hvorfor siger du det? Du har da stadigvæk ikke noget i dit hår. Må, kan du ikke lige hjælpe mig med at finde fyntøren? Nej, sagde du ikke lige, vi skulle afsted? Ej, jeg ved ikke, hvor fyntøren er. Altså, du siger, vi skal afsted, så er det nu. Jamen, jeg skal lige sætte højker! Hvorfor ligger der en fyntør ved fjernsynet? Det er et meget mærkeligt sted at placere en fyntør. Hvorfor skal jeg altid være så stress? Fordi du er mega langsom. Ja, det er den måde, morgenen finder så hår på. Fast and smooth and everybody is clapping like Morten is a good. Ej, Morten, kom nu! Jamen, jeg fandt lige ud af, at det, jeg sagde på engelsk, ikke var rigtigt. Må jeg kaste den her i sengen? Nej. Jo, kom nu. Nej. Jo, kom nu. Kast, hvorfor det? Jeg kan bare sådan lige se det for mig, så hopper den sådan. Wii. Hold op, nej. Ja. Ny konkurrence er, man kan. Hvem kan kaste en fyntør længst? Oh my god. Ej, f***, kan du snakke 12? Du måske også stå noget før. Jeg har da været klar lang tid. Kom så, Morten, vi kører nu. Ja, for det er nu, Morten klar. Så skal vi køre nu. Der må da indrømme, din søn han tager længere, selvom han er færdig med jakker. Nej. Jeg ved ikke, om jeg snart skal gå på vise. Morten, det er fint. Du er faktisk... Jeg kan ikke bare være Rasmus Kro her. Du er lidt misundelig på de der krøller, han har, ja. Så vi skal til Tyskland. Vi er haben pommes. Jamen altså, alting det er jo røvbilligt i Tyskland. Man kan få sodavand til 40 kroner. Det kan du også i København. Nej, det koster 120. Og man kan få blandt selv slik til 3 kroner. 3,95. Oh my god, det er lige meget, mor. Jamen det er 3,95, så er det også snart 4 kroner. Ja, Det kan være, det er 3,5. Oh my god. Nej, men jeg tror, det er 3,95. Ja, okay, men faktum er, at i København, der koster det altså 10 kroner for sin. 10,95. Der er ingenting, der slår
Deutschland. Og så har de også masser af spirituser. Som vi ikke drikker. Det drikker vi. Men de har da et udvalg. Nu skal I holde på hat og briller, for nu kører den med stjerner. Nu kører farbilen, så skal man holde. Nu kører den med stjerner, den kører ud på motorvejen. Så skal I bare se løjer. Jeg forstår ikke, hvad der siger lige. Du ved godt, det der det er sådan en ninja at kaste med. Sådan en... ikke stjerne. Kan man sætte musik på i den? Ja, men nu kan jeg ikke huske, hvordan man gør. Okay, er vi klar til Mortens diskotekshow? Ja. Hvad er det? Ja, det er sang. Nå. Kom så, syng med, folkens. Nej, det var flot. Nå, men... Syng med, far. Gør man ikke så. Jeg kender den, ikke? kroner for en kasse sodavand. Yes, yes. Det var billigere end hvad jeg troede. Ja, så kan man alligevel bare se, okay. Og se hvad der også er hernede. Jeg skal altså kødkøbe. Og ved du hvad? Du kan få en kæmpe skøt remoulade, kan jeg se. Nej, den er godt nok stor. Jeg elsker remoulade. Let's shoppes. Hurtigere, mor. Jeg tror lige, jeg hopper af. Det er måske lidt akavet. Hvad med den der? Prøv at se, hvor slik. Det er jo helt partys, det her. Kan du se nogle tilbud, Naja? Så tager vi det bare. Det er jo alkohol, Morten. Det skal, det skal du ikke have. Ej, der er vin her, mor. Vi kan smage gratis. Have a party! Altså, her er bare sådan, alt det der er gratis, det smager bare godt. Og når man så køber den og kommer hjem med den, så smager den ikke så godt. Så når man så køber den, så er det sådan noget helt andet. Ja, så lige præcis. Ja, det får jeg brugt penge for. Har du fundet remoulade? Remoulade? Du må hellere få to, nej. Nej, tag tre. Jeg troede, det ville være slik, du ville gå efter. Fordi jeg mangler remoulade. Skal jeg ikke have en til, far? Nej. Jo, tag en til. Nej, vi skal ikke have flere. Tag en til, nej. Nej. Tag en til. Kom. Bare gå i forvejen, far. Så, ej, der er godt nok meget i de slikposer. Det er alt det remoulade, mand. Ej, hvor er den tung, mand. Ja. Mor, hvad kom du af med? Alt for meget. 1600 et eller andet. Bare rolig, mor. Jeg skal nok overføre 130, der er mit. Ej, det hjælper altså ikke ret meget. Jeg elsker at shoppe, men jeg bliver også så deprimeret, når jeg skal betale. Så har jeg bare slet ikke lyst til at shoppe mere. Mor, vi er slet ikke færdige nu. Og det er også det, der bekymrer mig lidt. Må sige, den er helt tom, så vi er langt fra færdige. Se, vi... Ja, mor, der er plads til meget mere. Du melder mamma, vi mangler mange steg nu, Hanne. Skal vi ikke bare køre hjem nu? Det bliver dyrt. Så skal vi til op på den anden side af vejen. Må, glæder du dig? Nej. Mor, nu synes jeg lige, du går lidt amok igen nu. Nu roligt. At jeg kan godt lide at shoppe, men jeg kan ikke lide at betale for det. Men 3 kroner for en pose salat. 3 kroner. Men det er også mange penge, hvis man tager mange poser. Ja, mor. Helt vildt billigt. Mor, er du nu i gang igen? Der var lige tilbud på tandpasta. Mor. 5 kroner for en. Først sig du noget til hende. Jeg er opgivet. Vil du prøve min telefon? Jeg siger hallo. Okay, ej, nu lige væk, men begynder altså at blive lidt pinligt nu. Det er jo oplagt at gøre sådan noget, når man ser en parfume, der lige ved mikrofon. Så går det vel også ud. Nej, nu ikke give mor mere. Nu bliver jeg en lille smule bekymret, for far han er væk. Og når far han er væk i Flækgården, så går han bare shop amok. Jeg skal bare finde ham og stoppe ham, det er helt. Jamen det koster kun 15 kroner, vi skal jo næste uge. Ej, far, du har da købt vold meget. Ej, vi skal kun have en. Ej, seriøst, vi skal ikke have to. Det koster 15 kroner for to. Du får lov til at spise det, og så skal jeg putte det ned i din hals. Nu finder jeg en 3 liters vin, og far han gider bare ikke have de der dunke der. Bare vent og se, når jeg putter den i vognen, hvad han siger. Den skal jo bare ikke være dyr. Han er billig. Den skal jeg have. Nej, men er vi ikke sådan, at vi vil med den? Det er rigtigt. Ej, det er sådan noget billigt sprøjt. Er det?
Ja, du drikker en til. Jeg tager bare mine flasker. Ej, Morten, vi kan også smage champagne, kan jeg se. Hvad må jeg synes alligevel, at der kom lidt ned i vognen? Det koster også 700 kroner. Nu har vi lige bestilt Bayer Pommes. Ingen Tyskland uden Bayer Pommes. Jeg tror aldrig, jeg har været i Tyskland uden Bayer Pommes. Selvom vi ikke kan have det, så skal vi bare ind og have det. Og far, han skal have sin pølse. Det skal okay. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været sammen med far, uden at han har spist en pølse. Så er der pølse og pommes. Du er sådan lidt mere københavnesnude-agtig, Morten. Du har lidt salat. Det er stadig blikse. Der er stadigvæk noget sund dressing på. Okay. Er vi tilfredse med vores køb? Ja. Jeg har brugt mange penge. Jeg troede, du sagde, at vi bare skulle have lidt slik, mor. Det gik så lidt galt, Morten. Nå, mor, hvad endte det med, vi brugte? 2.300. Ej, mor. Og var det for slik, spørger man så. Jeg ved ikke, om Max han lige skal med i bloggen. Det gør han jo ikke, når han er i bad. Man kan med, hvad man vil, far. Skal dig og Max lave en video med den her, hvor I må slå hinanden? Nej, mor, det gider vi da ikke. Altså. Underligt noget. Tusind tak, fordi I gad at se med. Det var bare en lille blog fra Tyskland. Jeg tænkte, det kunne lige så godt bare blogges. Du skal abonnere. For flere gratis videoer. Max, du kan lige nu at komme med i min video. Hej Max. Prøv at se, Max han har trænet. Man kan se på hans bryster. Så du Kan I se det? Vi ses i næste video. Ha' det godt. Hej. Planen er, at vi nakker den bil der. Er det ikke din nabos? Åh, hej Rita. Tak fordi du vandt min blomster i sidste uge. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Men jeg håber ikke, de overlevede.